Det er en stor ting, når en dansk kronprins melder sin ankomst til Kina. I en by med 22 millioner mennesker, mere end fire gange så mange som i hele Danmark, er der ellers nok at fascinere sig af. Men skal man tro især det unge publikum, mange af dem har faktisk læst dansk i et år på universitetet, så kan dansk prins noget helt særligt. Han er meget flot. Vi er spændt på at se den danske kronfamilie, og vi glæder os. His Royal Highness, Crown Prince Frederik of Denmark. Kronprinsens besøg skal forhåbentlig skabe mere samhandel i et land med verdens største middelklasse og handelsmarked. Og han er formentlig den helt rigtige. Mange af dem, vi har mødt i dag, har fortalt, hvordan kronprins Frederik er blevet utrolig populær, særligt blandt de unge kinesere. Og det er altså efter, han har deltaget i et kinesisk reality-program, som de har vist mig på deres telefoner, hvor at værterne rejser til Danmark for at møde den danske kronprins. Programmet Sister Flowers tog i august i år til Danmark for at møde en overraskende afslappet kronprins. Is this bike your own bike? This is my own bike. I have my wife and I, we have four children. En kronprins der talte om sine egne børn. So you take your kids to school personally? Yeah. Well, that's amazing. The twins, they I take them by bike. Og en kronprins der serverede østers. Tilbage til Kina. Her er Sonja ikke i tvivl om, hvilken effekt kronprinsen har haft på hende. Jeg vil rigtig gerne at være med det samarbejde mellem Kina og Danmark. Vi skal samarbejde mere.